Hej, mit navn er Sigrid Duekilde. Jeg er 20 år gammel, og jeg glæder mig rigtig meget til at komme i gang med at læse kemi. Jeg blev student fra Sankt Annæ Gymnasium i 2013, og har sidenhen haft et sabbatår, hvor jeg har været ude som skiinstruktør og lære en masse små søde børn at stå på ski. I sommer startede jeg på Københavns Universitet på geografistudiet, men det var ikke rigtig noget for mig, så nu er jeg tilbage til bare at arbejde i en børnehave. Jeg vil rigtig gerne læse kemi, fordi at jeg gerne vil læse ernæring og sundhed til sommer. Og der er kemi et krav. Jeg forventer, at det at læse kemi som flexstudie bliver hårdere, end hvis jeg havde taget det som normalt HF-kursus eller GSK-kursus, da man ikke som sådan har noget decideret undervisning. Men jeg har rigtig gode forudsætninger for at få hjælp til kemifaget, da både min far og min lillebror er rigtig dygtige til kemi, og jeg derudover tror, at der er god mulighed for at få snakket med lærerne og med de andre studerende på kurset. Og det er helt sikkert nogle muligheder, jeg vil benytte mig af. Min viden om kemi lige nu er ikke særlig stor, da jeg kun har haft det på folkeskoleniveau, og jeg tror aldrig rigtig helt, jeg forstod, hvad kemi var dengang. Så jeg glæder mig rigtig meget til at få en forståelse for kemifaget nu, og se, hvad det byder på. Så jeg er super klar. Farvel og tak.